Kan du se mig i videoen? Ja, nu kan jeg se dig. Nu kan du se mig. Okay, vi skal passe på, at folk ikke går ind i os. Ja, vi skal bare krydse her, Okay, og der kommer en cykel. ja. Det første, jeg bare ville spørge dig om, det var, når du sidder og taler, vi skal den vej, ikke? Ja. Så er der jo, nu kommer vi så ind over Facebook og sådan noget. Hvor er der en rød tråd hele vejen igennem? Altså i forhold til de forskellige værker og sådan noget? Jamen, når du hæver bøger frem og går ind på Facebook, altså ud over det performative. Vi startede også med at snakke om Brexit, ikke? Det var faktisk der, vi begyndte, før jeg begyndte at optage, tror jeg, at du var, at det var en dårlig dag. Ja. Simpelthen. Men jeg vil ikke stå for den røde tråd, fordi det vil jo være lidt ligesom altså at stå for den røde tråd om mit liv, ikke? Mm. Altså fordi vi går jo bare her, eller sådan. Ja, jeg skal lige se de der fyre. Ja. Altså, du ved, jeg kan ikke holde styr på hvordan ting hænger sammen. Skal vi videre? Ja. Nej. Det, altså, men jeg har lagt mærke til, at i forhold til den roman, jeg arbejder på, som er det er mit arbejde. Altså alt det her, det er totalt ikke meningen. Altså, det er totalt noget, jeg har gjort, fordi jeg bliver rastløs, og jeg bliver irritabel, og jeg synes også bare, det er grineren. Altså, jeg synes også bare, det er vildt sjovt at synge. Mm. Og sådan, altså det latterlige er jo, eller det pinlige er jo, at, hvad skal man sige, det er jo, altså, jeg tror, de videoer, som jeg nu har lavet på Facebook og på Vimeo og sådan noget, det er jo, hvad skal man sige, aktivistvideoer, men det er jo klart, at det bliver jo linket til mit band, ikke? Altså, det kommer det jo til, ja. Fordi at det gør det, altså. Blandt andet fordi inde på den Vimeo, hvor mine videoer ligger, der ligger også en optagelse fra den første koncert, vi havde for et år siden. Så altså, man kan sige, hvis man skulle gå sådan helt med det høje på den, så kunne man jo sagtens argumentere for, at det her var jo bare mig, der udnyttede et politisk højspændt tidspunkt til at promovere mig selv, ikke? Mm. Men jeg skelner bare ikke. Altså, jeg skelner ikke mellem egoisme og altruisme. Altså, jeg skelner ikke mellem, hvad der er godt for mig, og hvad der er godt for andre. Nej. Fordi jeg går ud fra, at det er det samme. Pas på vandpytten. Ja, det passer på. Men den roman, som jeg arbejder på, den handler om en kvinde. Altså, den er skrevet som et græsk drama, og lidt som en tv-serie. Altså, fordi den har replikker, og den har et græsk kor. Men der er måske, altså der er i hvert fald dele af den, som er meget inspireret af nyere tv-serier. Især Orange is the New Black og True Detective. Og også Downton Abbey. Det har sådan været de 3 forbilleder. Men det, som sker i den roman, det er, at det handler om en kvinde, en dansk kvinde, som bor i San Francisco, og der har hun boet i 10 år, og hun har ligesom sin lillesøster, som hun bor med, og sin veninde, som er englænder, og en mexicansk elsker, som er meget ung, og som er meget problematisk for hende. Mm. Og så får hendes engelske veninde der en ny kæreste, som hedder Andy, og som er en meget privilegeret mand, som er, hvad skal man sige, fra Connecticut, har gået på Ivy League Universitet, er i 20'erne, er kommet til San Francisco for at fyre den af, ikke? Og for at slå igennem som et eller andet, ikke? Videokunstner, digter, et eller andet, ikke? Wow, der er studenterne. Ja, det er det. Jeg tror for første gang i år, synes jeg faktisk, det er rørende. Det kan være, det er sådan et tegn på, at man er ved at blive gammel. Det har jeg set flere i mit Facebook-feed, der også der siger, at de får tårer i øjnene, når de ser. Skal vi gå væk fra vejen? Ja, lad os gå den her vej. Ja. Næste år har jeg 10 års jubilæum, ikke? Og jeg er virkelig sådan, gud, men I er en anden generation. Altså, I er yngre, ikke? Altså, I lever i en anden verden, som jeg ikke kender til bunds overhovedet. Ja. Jeg har en lillesøster på 13. Det jeg vil sige var, at det, som der sker i den her roman, det er, at den her Ingeborg, min hovedperson, hun slår ham her Andy ihjel, fordi hun bliver så irriteret på ham, at hun slår ham ihjel med en sten. Fordi at han siger sådan nogle ting som, begge dine forældre er døde, eller sådan væk. Er det ikke spændende for dig ligesom at starte fra 0 og sådan noget? Er det ikke spændende? Og så og hun er i forvejen nede, fordi hun endelig har droppet den her uduelige mexicanske kæreste.
Og så, så siger han, så topper det ligesom, da hun siger sådan, jeg gider ikke rigtig høre på dig. Jeg synes, du er en idiot, eller sådan noget. Eller sådan. Og så siger han, hey, prøv lige at slappe af. Sådan, vi er måske ikke lige sådan en perfect match, men jeg kan godt lide din veninde. Og sådan, lad os lige prøve at være venner. Så siger han, I'm just a regular guy with a big ass dick. Har du set True Detective? Som er en replik i True Detective. Ja. Som ham, der hedder Marty, altså Woody Harrelsons karakter. Han siger, I'm just a regular guy with a big ass dick, ikke? Og han er en kæmpe nar, ikke? Altså han har en kone, som han er systematisk utro, og da hun så er ham utro, så bliver han helt gal og kalder han en luder, ikke? Ja. Nu er vi snart nået ud. Så lad os lige tage en runde her, så kan vi lige... Så afslutter vi. Men det jeg bare vil fortælle med alt det er jo altså, at hun slår ham ihjel. Fordi hun kan simpelthen ikke holde det ud. Og det er jo ikke fordi, jeg advokerer for, at man skal slå nogen ihjel. Tværtimod. Men jeg tror, at det her plot, og det er jo virkelig et plot, er opstået, fordi at jeg har haft så meget vrede mod den type standpunkter, som ligesom er, I'm just a regular guy. Altså man kan også godt være en regular girl, ikke? I'm just a regular girl with big ass tits. Altså sådan, du ved, jeg passer bare mit, og vil ikke reflektere over, men hvem er jeg? Hvad er de strukturer, som også udgør det sted, hvor jeg er, ikke? Du ved sådan, jeg vil gerne sige noget nu, hvilket det er godt, vi skal afslutte, fordi det er noget, jeg kan tale om i timevis. Men vi har jo, du kender jo sikkert Søren Willemoes fra Weekendavisen. Jo. Og han er litteraturredaktør, ikke? Eller? Jamen, han har været litteraturredaktør, men det skifter lidt. Men nogle gange skriver han også bare i Weekendavisen, og så er han meget aktiv på Facebook. Måske du venner med ham, hvis du det er jeg faktisk ikke. Nej, men jeg vinder ikke venner i virkeligheden. Facebook-venner? Jeg vil Facebook-venner. Måske. Fuck det. Han er måske det mest ulidelige menneske i verden. Du er det mest ulidelige menneske i verden. Altså, fordi at han igen og igen snakker om, at sådan nogen som mig, som er hvide akademikere og sådan noget, ikke? At vi ligesom undertrykker en hvid arbejderklasse, eller alle typer minoriteter, fordi vi tror, at vi ved noget om deres situation, og vi går ud og siger sådan, man skal ikke sige nære og sådan noget, ikke? Og jeg er bare, altså sådan, det er jeg helt med på, det kan ske. Selvfølgelig kan det ske. Men det der med, at en akademiker-unge som ham går ud og siger, at han ved, at minoriteter føler sig, patroniseret af mig, og derfor er jeg en fjende. Altså det er jo virkelig dobbelt tankelæsning, ikke? Og jeg kan ikke forstå, hvad det er, han laver. Altså det er en voksen mand, han er 35 år. Han har et barn. Det er umuligt for mig at forstå, hvad det er, der han laver. Fordi jeg kan ikke få mig selv til at tro på, at han virkelig tror på det. Okay, der er det med Søren Willemoes. Men det kunne du snakke om i timevis. Var det, du kunne tale om i timevis? Jeg kan snakke om alle ting i timevis, men jeg har bare haft en del samtaler med ham på Facebook, hvor han har været ekstremt patroniserende og flabet og irriterende og ukonstruktiv. Altså. Og det har han været over for en lang række mennesker, som han siger, at det er de her... Han har lige lavet en anmeldelse af Roskilde Festivals program i Weekendavisen, som jeg har siddet og læst i dag, med overskriften Venligboer-rock. Fordi han synes, der er for meget politisk korrekt rockmusik. For eksempel Damon Albarn er der sammen med et syrisk orkester, og så siger han, hvad sker der for at booke Damon Albarn med de her syrere, som aldrig ville have fået lov til at spille under andre omstændigheder. Og sådan, jeg synes bare, det er så kedeligt, at det skal være Neil Young, altså sådan, hvor kedeligt kan det blive, ikke? Og jeg forstår ikke den der bitterhed. Altså jeg forstår ikke, hvor den kommer fra. Fordi så siger han sådan noget med, men min mor, det er så en anden artikelavisning, min mor er feminist, og hun udgav den her håndbog til karrierekvinder i 2002, og hvad er egentlig problemet med at italesætte mandlige og kvindelige dyder og sådan noget? Og, altså, man siger det jo bare, som det er og sådan noget. Altså, jeg håber på en eller anden måde, at han vil sådan come to terms. Og nu snakker jeg meget om ham. Også for at snakke om mig selv, fordi at... Altså, ligesom med Inger Støjberg også, og også med mennesker, jeg kender. Altså også med mennesker, som jeg holder helt vildt meget af. Men som for eksempel opsøger at være meget afstumpet, og ligesom dyrker det som en slags sidste bastion eller sådan noget. Selvom at de er venstreorienterede og
kunstnere, ikke? Altså, det tror jeg, at jeg kommer til at blive meget, meget... altså, det står også i min bog, ikke? Altså sådan messiansk nærmest. Nej, det står ikke i min bog. Det var der en anmelder, der skrev min bog. Altså, jeg kan blive meget sådan optaget af det her med sådan, alle skal bare forstå, at det dur ikke noget at være kynisk. Altså, det dur ikke noget at være sådan det golde hjerte, fordi dem har vi alle sammen. Eller sådan. Og det har vi alle sammen. Altså, det er sværere at være kynisk, eller hvad skal man sige... eller det er lettere at være kynisk, undskyld. Ja, præcis. Ja. Altså, eller, jeg ved ikke, om det er lettere. Altså, i sidste ende er det vel... jeg ved ikke, hvad der er let. Men det der med at blive kynisk, fordi at tingene går dårligt, og, altså sådan, og for eksempel være mistillidsfuld over for andre mennesker, som jeg også virkelig har været. Så bange for at blive afsløret som syg og underlig og mærkelig. Og nu er jeg ligesom bare et sted, hvor det er jeg bare. Og det er sådan, jeg kan ikke tage mig af, om folk synes, jeg er mærkelig. Altså sådan, og det synes jeg bare ikke, man skal. Fordi sådan, det er jo en politisk kamp, fordi at jeg tilhører den minoritet, som hedder psykiatribrugere, ikke? Og hvis jeg ikke står ved det, så skaber det problemer for alle. Ligesom hvis jeg var en anden type minoritet, ikke? Så jeg går bare virkelig ind for, at man ligesom bare siger de der ting. Og det tror jeg ikke, jeg ville kunne gøre, hvis ikke en person som Asta Olivia Nordenhof havde gjort det først. Og skrevet en bog, før jeg udgav min første bog, som hedder Det Nemme og det Ensomme, som ligesom bare gjorde det, og bare var sådan, altså, jeg er ligeglad. Det tror jeg virkelig, og det tror jeg, det er det samme med jeres avis, ikke? Altså, det der med at insistere på, at altså, vi kan jo bare lave en avis, sådan som vi synes, det er godt. Vi behøver ikke at gøre det, ligesom Politikken gør det. Jeg så også det der 24/7-indslag i dag, som du havde lagt op, om ham, den homoseksuelle og homofoben. Og jeg synes virkelig, det var stærkt. Jeg synes virkelig, det var stærkt. Og det var jo også helt vildt sjovt, fordi at den her homofob altså var så sindssygt bange og anspændt, og tydeligvis netop, hvad var det, førtidspensionist eller sådan noget. Han var ikke nogen stærk. Nej, men det sjove var, at han står jo på en måde ved at sidde og sige, at han er homofob. Og altså ikke i betydningen, ikke homofob på den måde, at man hader bøsser. Han var simpelthen bange for bøsser, ligesom man som arachnofob er bange for edderkopper. Men han står jo også ved på en eller anden måde, hvad han er. Det er bare noget lidt kedeligt noget. Jo, men måske har det virkelig været stort. Altså det, han har gjort, ikke? Altså det der med at gå ind i radioen og sige det. Ja. Og sige det til nogle veluddannede, lækre radioværter, og give et kram til ham der, hvad var det, formanden for Pride? Eller, Lars Henriksen. Formanden for Copenhagen Pride. For Copenhagen Pride. Altså det, måske har det ændret ham. Måske er det faktisk ret. Det er ligesom den sidste ting, jeg måske bare kan sige i forhold til Brexit, er det der med, altså at Joe Cox, som jeg jo desværre først har opdaget, efter hun er død, og som må være lige så gammel som dig. Hun er lige... Ja, hun blev 41. Hun skulle være blevet 42 i forgårs. Okay. Altså, at det jeg jo så bare har læst om hende, er det her med, at hun har sagt sådan, jeg forstår godt, man er bange, men jeg tror ikke, det er immigranterne, der skaber problemerne. Altså, og nu er der en eller anden ubehandlet psykiatrisk patient, som har tilsluttet sig et eller andet højrefløjs lort, som har slået hende ihjel. Altså, og hendes børn har ikke nogen mor. Altså sådan... Og det er jo virkelig sådan bare... Det kan jo ikke blive mere heartbreaking, altså. Nej. Ja. Det kan være, vi skal stoppe der. Lad os stoppe her. Ja. Tak for det.